Award Week 2020. Erhvervsprisen. Sponsoreret af Danske Bank. Vi er her i dag, Tønder Erhvervsråd og Danske Bank, for at overrække den store pris, erhvervsprisen, til en virksomhed i Tønderområdet. En virksomhed, som har gjort det særlig godt i året, der er gået, med visioner og med vækst og innovation, har skabt noget helt særligt. Tillykke med erhvervsprisen, tusind Steffen tak. Og SP Leasing, ja. For 2020. Tillykke. Tusind tak. Hold da kæft. Det var vildt. Jamen, så stiller vi den her, Steffen. Ja. På vegne af Danske Bank, kæmpe tillykke til dig, ja. Som vinder af året til erhvervspris 2020 i Tønder Kommune. Jeg har læst din historie fra 2017 og frem. Den er utrolig stærk i et marked med masser af konkurrence. Og du har vist en evne til også at være forretningsparat og lave din strategi om. Det er godt gået. En fortjent vinder. Tillykke. Tusind tak. SP Leasing. Vinderen af erhvervsprisen 2020. Jamen det føles jo helt vildt, at vi har fået lov til at vinde den her erhvervspris i Tønder Kommune. Altså det er jo ud over alle forventninger, at vi har haft det. Vi har selvfølgelig håbet det, men det er jo noget, der har været nogle stærke konkurrenter med i, hvis man kan sige det sådan. Så det er vi super stolte over hvert år. Vores fremtidsplan er jo helt sikkert, at vi i hvert fald skal være i Agerskov. Hvad det så derudover bringer, det skal vi se til et andet med. Fordi man kan sige, at bilbranchen i øjeblikket er ramt af flere ting, både med nogle afgiftsændringer og der kommer nogen herinde for kort tid, og også med alle hybrider og vej ind. Vi tager et halvt år ad gang, og så ser vi, hvad der sker. Vi vil gerne sige tusind tak til alle dem, der har stemt over os. Det er vi jo super bæret over, at det ikke bare er vores private kunder, der har været med til at indstille os, men det er jo de erhvervsdrivende i hele Tønder Kommune, der har været med til at stemme over os og har ment, at vi har fortjent den her pris. Og det vil vi gerne sige tusind tak for. SP Leasing. Vinderen af erhvervsprisen 2020.